Jonas Knudsen føler, at han spillede sig tættere på VM med sin præstation i tirsdagens 0-0 kamp mod Chile. Jonas Knudsen fik chancen på venstre bak og spillede hele kampen, da Danmark tirsdag spillede 0-0 mod Chile i Aalborg. Ipswich-bakken føler, at han slap godt fra opgaven, jeg prøvede at gribe chancen. Det var min første startplads på landsholdet, så der var lidt kriller i maven, og det var kæmpe stort. Man skal finde det rette spændingsniveau, og det føler jeg, at jeg slap fint fra, siger Knudsen. Føler du, at du med denne præstation spillede dig tættere på VM? Ja, det vil jeg sige, at jeg gjorde. Jeg er rigtig godt tilfreds med præstationen, det var fantastisk at få chancen, det var det, jeg havde ventet på og har set frem imod. Jonas Knudsen sad på bænken i hele kampen, da Danmark i sidste uge slog Panama med 1-0. Knudsen glæder sig over, at i kampen mod Chile, at han fik 90 minutter. Det var perfekt for mig at få chancen i en kamp som denne. Jeg er en bak, som gerne vil med frem og spille offensiv fodbold, men som bak er defensiven det første, og det blev man testet mere på mod Chile end mod Panama. Det var en fed udfordring. Det er altid fedt at få testet sig selv mod nogle stærke modstandere på sådan et niveau. Der er også mange gode spillere i championship. Det er nok lidt undervurderet, for man skal også være oppe på dupperne der, siger Knudsen, som føler sig bedre klædt på til landsholdsfodbold efter nogle gode år i Ipswich. Fra jeg var med første gang til nu, har jeg fået langt mere erfaring. Jeg synes egentlig, det gik okay dengang, men man får noget erfaring af at have spillet 120 kampe i England. 25-årige Knudsen fik debut for A-landsholdet i 2014 og står nu noteret for 3 landskampe. Mikkel@abold.dk Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu.